Hvad? Det vil jeg gøre. Hey, kan vi tage sådan en pude, så du kan stå med? Vi kan jo bare lade den ligge bag hende. Det ved jeg ikke. Du skal lade være med at filme. Jeg føler mig som et offer. Det er vildt her. Du kan tage det. Ja, det kan. Uden at vælge. Det skal. Det er jo sjovt, det er hjælp. Jamen, så kan du ikke. Så kan man ikke se dig på grund af den der. Sådan, du. Jeg holder øje, men ikke venter. Nej, det gør jeg. Jeg ser, der er ko-skæld. Jeg ser, der er katske. Ja, der står også ko-hud. Hvor er det synd, jeg har dræbt en ko. Ja. Du stakkes lille ko. Jeg vil helst have pasta. Nå, med film. Kan vi være her? Vil du også have film? Så skal du have det varmt.